Mit navn er Mathias Vestergaard, og jeg har lavet et projekt, der hedder Fashion Week Live, som er et online-magasin, der handler om den københavnske modeuge. Det vi har brugt Firmafon til, det kan man sige, det har været at skabe en fælles kontaktplatform. I projektet har der både været mig som direktør i projektet, og så har jeg haft 2 redaktører, som også har haft en masse ansvar på projektet. Og for ligesom at gøre det enkelt for folk udefra at få fat i, så har vi brugt Firmafon til at have et telefonnummer, et sådan referencenummer, som vi kunne give til folk. Firmafon var rigtig nemt at sætte op. Det var bare lige at logge på og lave sin opsætning af det. Og så skulle der laves nogle indtalinger, og så snart der var styr på det, så var vi sådan set i gang. Altså det, der gør Firmafon godt, det er, at det er ind til benet. Der er kun lige akkurat det, man har brug for. Og det gør også, at der er ikke noget forvirring. Den kan lige akkurat få fat i din Skype-telefon, og den kan få fat i din mobiltelefon, og der er en telefonsvarer, og der er altså alt, hvad du har behov for, og ikke noget overflødigt.